Godt, så er vi i gang med dagens spørgsmål til teoriprøven. Spørgsmålet det lyder sådan her. Du vil gerne lige ud i lyskrydset, men har placeret dig i den forkerte bane. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. 2. Henne i krydset svinger jeg til venstre. 3. Henne i krydset skifter jeg over i ligeudbanen for at køre lige ud. 4. Hvis jeg hen i lyskrydset skifter over i ligeudbanen for at køre lige ud, kan jeg straffes med bøde. Godt. I gør som sædvanligt, skriver svaret ned i kommentar, og så kigger vi på det. Held og lykke med teoriprøven, når I kommer dertil, og som altid, så kan I jo finde os på teoritilkørekort.dk. Tak. Moin.